I dette A-tilfælde det overordnede emne, som er tsunami, og underemnet er naturgeografi og matematik. Og vi ønsker at undersøge tsunami ved hjælp af matematisk og naturgeografiske metoder. I forbindelse med undersøgelsen vil vi starte med at lave et forsøg, hvor vi forsøger at afklare forholdet mellem havdybde og bølgehastighed. Og det vil så forklare udviklingen af en tsunamibølge. Og så har vi så valgt at begrænse emnet til at fokusere på Sumatra og Sendai, som ligger tæt ved Japans kyst, og så hvordan de var forskellige. Og her vil vi lige præsentere vores problemformulering og vores problemstillinger, og vores problemformulering lyder: hvorfor var følgerne af tsunamierne på henholdsvis Sumatra i 2004 og Japan i 2011 forskellige? Og vores første problemstilling er: hvad danner grundlag for tsunamier i det Indiske Ocean og ved Japan? Og den anden lyder: var tsunamiernes hastigheder forskellige ved henholdsvis Japan og i det Indiske Ocean? Og hvis ja, fik det så en afgørende betydning, eller spillede helt andre faktorer ind? Og den tredje: hvorfor var ødelæggelserne i Sumatra så markante i forhold til Japan? Og hvordan kunne man have reduceret de voldsomme ødelæggelser og de massive mennesketab? Første delkonklusion, første problemstilling. Der kan vi konkludere, at Sumatra og Japan begge er tæt belægget ved destruktive pladegrænser. Og de bevæger sig så op mod hinanden, og hvis man sådan kort skal fortælle det, så opstår der en knydemodstand mellem de to plader, som skaber en energi, som kan udløse et jordskælv. Og jordskælvene opstår på grund af den her spændingstilstand, som har været under opbygning i en større tidsrum. Og det resulterer så i, at de destruktive plader de bevæger sig, og det får så vandoverfladen til at blive sat i bevægelse. Problemstilling 2, der kan vi konkludere, at tsunamiernes hastighed ikke har en reel indflydelse på bølgerne i Japan og Sumatra, men at andre faktorer, såsom varslingssystemer, spiller en langt større rolle i forbindelse med det. Og det er konklusion 3, der fandt vi ud af, at en af de helt væsentlige grunde til, at Sumatra var hårdere ramt end Japan, var, at Japan har et langt bedre sikkerhedsnet i forhold til varsling af tsunamier. For som Jesper Holmer Lund, som er afdelingsleder i FN's kontor for humanitære forhold, siger, så er Japan det land i verden, som har den bedste sikkerhed overhovedet i forhold til jordskælv og der i tsunamier. Og indtil 2004 var der kun 6 tsunamier i Stillehavet og ingen i det Indiske Ocean, hvilket resulterede i, at befolkningen i Sumatra kun havde meget få minutter til at evakuere. Derudover er en afgørende faktor jo også, at jordskælvet i Sumatra målte 9,3 på Richterskalaen, hvorimod det i Japan målte 9. Her er det også centralt nævnt, at hver gang man går et tal op af Richterskalaen, bliver skælvet 10 gange så kraftigt, og det vil så sige, at jordskælvet i Sumatra var 3 gange så kraftigt, som det i Japan. Det er også vigtigt at nævne, at man ikke kan forebygge tsunamier, men det betyder ikke, at man ikke kan formindske skaderne. I Japan har man for eksempel valgt at installere store tsunamimure på helt op til 4,5 meter for at reducere vandskaderne. Vi kan altså konkludere, at det vil være essentielt at investere i disse tsunametre for at kunne advare befolkningerne hurtigst muligt og efterfølgende at kunne udføre en evakuering. Derudover andre løsningsforslag, som vil kunne reducere skaderne en smule, ting som tsunamimure, naturlig planteliv ved strandene og evakueringsstrategier. Og metoden, så har vi valgt at beskæftige os med Japan og Sumatra, fordi at det er der, hvor der var nogle store tsunamier for nylig. Og det er interessant at kigge på deres forskelligheder og hvilke områder de adskiller sig fra hinanden, og hvorfor der er de her forskelligheder og adskiller sig. Til den første problemstilling, så brugte vi vores viden for det naturgeografiske fag og emnet om den blå planets historie, altså geologi. Og der undersøgte vi blandt andet jordskælv og tsunamier, og vi lærte om, hvordan de forskellige tektoniske plader bevæger sig, og deres konstante bevægelse på grund af jordens indre varme. For at finde ud af, hvordan forvandler den der grundlag for de her tsunamier, præcis ved Sumatra og Japan, så kiggede vi på nogle kort, hvor pladegrænserne ligger, og hvordan de bevæger sig, og så kunne vi se deres måde at bevæge sig på i forhold til hinanden, og hvordan der opstår jordskælv. Om det så vil bringe en tsunami eller flere med sig, hvis der kommer nogle efterskælv. Vores anden problemstilling den handler om vores forsøg, og ved at lave forsøget og undersøge målingerne, så fik vi en idé om, hvordan en tsunami den bevæger sig, og hvordan dens hastighed er i forhold til vandets dybde, og det her kommer vi også ind på senere igen. I den tredje og sidste problemstilling, der vidste vi allerede i forvejen noget om, hvordan et land beskytter sig mod tsunamierne, og hvad man gør for at minimere skaderne. For at udvide vores viden og stabilisere den, så gik vi på nettet og undersøgte, hvad man havde gjort før, og hvad man gjorde efter de her tsunamier. Og hvor var ødelæggelserne egentlig størst, og hvorfor?
Problemstillingerne, de gør det muligt for os at bevæge os og arbejde på forskellige taksonomiske niveauer, altså redegørelse, analyse og vurdering. For at undersøge en tsunami, der startede vi med at lave forsøget, hvor vi undersøgte forholdet mellem havdybde og bølgetæthed. Vi ønskede at forklare udviklingen i en tsunamibølge, og ved at lave målingerne i Tjerns Spire og undersøge, og så undersøgte vi så, hvilken matematisk regressionsmodel der passede os. Ja, vi sammenligner så vores målte resultater med, hvad vi i forvejen vidste, blandt andet på vores naturgeografi-pensum. Både i litteraturen og, i vores resultater, så kan vi jo se, at jo dybere vandet er, jo hurtigere bevæger bølgen sig. Og det kan vi også se her på vores potensfunktion, vi har lavet ud fra vores resultater. Og vi vidste egentlig også, at vores resultater de skulle passe, fordi at vi har allerede fået at vide, at jo dybere vandet er, jo hurtigere bevæger bølgen sig. Ja, på det her screenshot fra Tjerns Spire, der kan vi se vores observerede resultater og de målte resultater på vores forsøg. Hvor vi så har, vi har lavet, eller vi har først og fremmest sat dybden hen ad x-aksen, og så har vi sat farten, bølgens fart, op ad y-aksen, som er afstand divideret med tid. Og så har vi så lavet den her, vi har lavet potensregression, og vi har kommet frem til den her overskrift, og egentlig så skulle, vores a-værdi være en halv, og vores b-værdi skulle have været 9,81 som er tyngdeacceleration, men de var ikke helt præcis. Det kan blandt andet skyldes nogle målfejl, men de er meget tæt på, så vi kan egentlig godt tage udgangspunkt i dem. Og til sidst, så gjorde vi så det, at vi gik ind på Google Earth og lavede to elevationsprofiler, en ved Japan og en ved Sumatra, hvor vi fandt begge jordskælvs epicentre, som vi har fundet på nettet, og så aftegnede vi en afstand. I Sumatra, der gjorde vi det, at vi lavede en afstand fra epicentret til fra epicentret til Banda Aceh på Sumatra, og i Japan, der gjorde vi det, at vi aftegnede en afstand fra epicentret, jordskælvets epicenter, til Sendai ved Japans kyst. Og vi fandt så ud af, på de her elevationsprofiler i bunden, der kan vi se havbundens udformning på den afstand, og der kan vi se, at vi kan se, at der er dobbelt så langt fra jordskælvets epicenter til Banda Aceh, som der er fra jordskælvets epicenter i Japan til Sendai. Og ved hver på hver elevationsprofil udvalgte vi så tre punkter. Oppe i toppen kan vi se det ved udvalgt Sumatra, i bunden kan vi se det ved Japan. Og så fandt vi faktisk bølgens, de to tsunamiers gennemsnitshastighed ud på det. Og på den måde så kunne vi faktisk se, at selvom det er meget meget upræcist, så kan vi se at tsunamien ved Banda Aceh, den har bevæget sig halvt så hurtigt som den i Japan. Og det vil egentlig sige, altså man kan bruge det til at fortælle lige meget hvad. Altså om så Japan blev ramt dobbelt så hurtigt som Banda Aceh, hvilket i det her tilfælde gjorde ud fra vores beregninger, så har deres varslingssystem i sidste ende gjort, at de har været meget mere beredte på bølgen, og selvom jordskælvets styrke er større, så har dødstallet i Japan været meget mindre. Og hvis man skulle have gjort det her bedre, hvilket man meget nemt kunne have gjort, så skulle man eksempelvis have indtegnet mange flere punkter her, i stedet for blot tre punkter, som vi har gjort, for at finde en meget mere præcis gennemsnitsfart. Vi kan altså endelig konkludere, at den afgørende faktor for forskellen mellem Sumatra og Japans følger efter tsunamien er, at Japan simpelthen er langt bedre udstyret i forhold til varslingssystemer, hvilket har en stor betydning for deres evakueringseffekt. Hvis vi skulle perspektivere vores emne til de foregående AT-forløb, så synes vi, at det vil være oplagt at perspektivere til vores forløb, hvilket handlede om, til vores første forløb, hvilket handlede om samfundet tal med de to fag, matematik og samfundsfag. I forhold til matematiske, så passer forløbet jo fint til det, vi har nu, i det vi også bruger matematik her, og deraf vil kunne snakke mere om tsunamiens forløb. I forhold til det samfundsvidenskabelige vil man blandt andet kunne snakke om, hvilken betydning tsunamier har for udsatte befolkningsgrupper, hvilke konsekvenser det har for folks socialt liv, og hvilke konsekvenser det har for et folks økonomi, og hvordan man kunne komme sig efter en tsunamis udvikling.